Henrik Madsen blev sidst set i live 11. november 2010. Vi har en sag, hvor der er to, der bliver dømt for drab, men man har ikke et lig, man har ikke DNA-spor. Er der overhovedet tale om et drab? Vil du slå ihjel for penge? Aldrig. Han er meget manipulær. Hvorfor skulle du ikke kunne slå min far ihjel? Jeg tror ikke, din far han er død. Henrik, er det flere steder efterfølgende? Det kan vi ikke lade skabe, hvis han død. Drabet uden lig. Premiere 5. april på TV2.